Hej alle sammen til min første video. I dag spiller jeg Teen Titans Battlegrounds. Ja, jeg kan godt lide det her game på grund af, at alle ikke Patreon. For eksempel ham her starter, som alle kan have. Jet. Ham er jeg kommet op på 49 killstreak, som I kan se her. 49. Men i hvert fald har jeg spillet det her lang tid, da jeg var lille. Nu har jeg så fundet det igen, og så tænker jeg da bare, at det var lidt sjovt at spille på min YouTube-kanal. Lad os gå en game. Som I kan se, så er vi på det her map. Jeg kan huske, der var nogle flere maps, der nogle gange kunne spawne. Jeg ved ikke, om det er blevet ændret, om der kunne flere, eller kunne der blive nogen. Men altså, det må jo bare vente til, når jeg finder ud af det. Jeg laver de her over. Til dem en rumble her. Kom nu. Kom her. Buff. Rumble. Ej. Jeg skulle lige stadig var der. Kom her. Vil du ved? Jeg kan godt lide den her måde med at de bare skader ind til på mig, fordi jeg kan også. Det er bare fuldstændig godt for mig. Også husdagen. Jeg har også set der for. Jeg ved ikke helt. Måske jeg spillede lidt, der jeg ikke var lidt. Jeg kan ikke huske det, fordi jeg har i hvert fald set, at jeg har det nye person. Ikke så kan jeg huske det. Lad os bare se, at det går for mig. Killstreak. Har jeg kun én, jeg synes, jeg har dræbt så meget. Det er ham, der sklovner, som jeg kan se, han laver mange. Jeg får set. Dø. Dø. Jeg har klaret det, som I kan se her. Dø. Jeg kan simpelthen ikke miste mine store 2 kills. Dø. Og nu blev jeg. Nå. Skide var med ham. Yes, 3 killstreak. Kan ham noget efter. Så død. Jeg havde den her post, han var så langsom. Der synes jeg ikke, der er mere langsom end ham her. Der har vi en eller anden scientist, man kan kalde det. Dø. Jeg har lyst til at dræbe den tøj så meget, så det... Jeg skal... Ej, sæt. Det hjælper heller ikke. Jeg skal lige prøve om flere længe så kan jeg også. Pusten. Nej, det er ikke det. Pusten er rigtig god. Ja, det er også bare sjovt at spille sine gamle spil og bare vende tilbage. Så jeg ved ikke, hvorfor jeg har det nye spil. Jeg har i hvert fald ikke spillet det i stedet. Jeg kan godt lide at forstække. Jeg skal vise jer det her spil. Jeg kan godt lide sådan nogle Battlegrounds. Jeg er ikke specialist i mange af dem. Jeg kan bare ikke forstå, hvorfor jeg har været så sindssygt god for. Svaret. Jeg synes, at jeg er en klon. Gid! Stop! Jeg vil dø. Jeg ved ikke, om det er så spændende at se mig spille med ham her. Måske jeg kunne finde en lidt mere spændende, hvor jeg kunne PvP lidt mere end andre. Hex area. Okay. Så
det er sjovt. Ham her. Jeg tror han er god. Måske han er god. Ham er god. Ham er god. Jeg har lige fundet den bedste i hele spillet. Jeg prøver bare nogle jagtgreb, jeg ved uden at vide, hvad de gør. Men altså, det ser da rimelig godt ud. Jeg prøver bare at klikke så mange gange på skærmen som muligt. Jeg havde de der klog. Kan ikke fight med sig selv. I stedet for at få andre til at gøre sådan noget. Men nu om det bare pigen har lavet, eller han bare undersøger andre med sit eget kostyme. Hold nu gævt. Nu må jeg lige øve så lidt, ikke? Det her det kommer nogen på rigtig for sent. Jeg sagde nok, det er lidt for tidligt. Ha! Jeg tror, at du er blevet lidt hurtigere. Jeg tror, jeg skal... Okay. Hvad er det nu for en lyd, jeg skal have ned? Hvis jeg gerne vil høre musikken, så kunne jeg høre, at det var lidt voldsomt. Det er sådan musik. Stod jeg fandme også lige meget. Let me think of something. Jeg ved ikke om I andre har prøvet det, men jeg har prøvet det i hvert fald nu, fordi mit skin er fuldstændig ødelagt. Prøv at kigge her. Jeg har alt muligt sejt på det her med mit hoved, hvor jeg burde til det. Måske har dem, der laver spillet, det sjovt med at ødelægge andres avatars. Okay, hvad med det? Står der noget? Jo, der stod en liv. Jeg kan huske, ham her var skrald. Det kan være, der får nye abilities. Det ligner, han har fået nogle meget nye abilities. Men synes jeg i hvert fald ikke, det så. Jeg kan heller ikke flyve mere. Jeg gør det også, at nogle gange må man fjerne lidt til. Hvis den skal blive bedre. Væk, den vil jeg gerne se, hvad jeg gør. Men så vil jeg bare blive en kæmpe mængde. Der kommer ud af ingenting, der bare bliver... Jeg tror, den er rimelig god hurtigt til at bygge ham her. Det var også okay. Ja, det er jo kun godt, jo. Altså. Så satan! Det er jeg... Kan jeg ikke komme væk? Det er også, hvad der sker nogle gange. Måske må jeg skal tage nogle af de sidste. Nej, for s... Nå, hader jeg. Det jeg synes, den værste i spillet, som jeg hader den her pige. Jeg har prøvet den før. Jeg synes godt. Det er sådan nogle mange... Det er mange kommentarer. Rigtig mange. Skal vi lige prøve at se. Ja, det er et stort tal. Ja, det vil jo bare et rigtig højt tal. Der er ingen, der skal kommentere noget på det, fordi... Det vil jo godt have. Der er ingen, der gider at kigge på alle de her tal. Hvad skete der lige der? Jeg tror, ham er god. Hvor satan. Det havde jeg ikke regnet med. Det er i hvert fald med Sonic, det der. Det er nok også derfor, den hedder Sonic Destruction. Måske ikke fange. Så det kunne være sådan noget. Måske det kunne være ham, fordi den var samme person. Så nu tager jeg gennem nogle gode ting. For ham der. Døde han lige for dig? Jeg hader Steel Killers. Så røg vi begge to der. Heldigvis har vi ikke så.
hader ham! Stilkiller er nok dræbt lige bagefter. Det så jeg ikke kan måske komme med mig. Hvis Side Black Hole Firefest. Hold nu kæft! Så nu hvor jeg kan huske det hed Black Hole, så gætter jeg på at det suger alle pladser. Hvorfor skete det der lige? Nej, det gætter vel på mange ekstra tekster. Ja, det var kun én sådan her. Det var kun 3 forskellige. Så var man få at se. Jeg er ikke sikker om vi sådan noget at se det. Jeg gjorde. Men I må gerne kommentere, hvad for en I synes der er bedst, eller måske jeg skulle spørge om til, fordi ham her er den eneste jeg kan. Og ham, ja, han trimmer sig jo. Jeg tror han er rimelig god. Han gør også dobbelt så meget som ham der kan kaste tanks. Jeg tror også der er mange, der vil se mig spille ham der tankfilmen. Så bare lige have nogle ting tilbage for alt det der. Jeg skal lige kigge hvad det gør. Det er lidt kedeligt for jer, men kommer til at kunne lave meget bedre kombos i fremtiden, som I nok hellere vil kigge på. Ja. Jeg ved ikke om I vil klage på det, men jeg prøver mit bedste på at lave gode videoer. Hvis det bliver der, det kunne ellers have været et godt øjeblik. Ej. Jeg vidste det! Tur hinanden! Kommentarer er den bedste til at finde ud af ting. Eller bare den bedste gætter i verden. Kæft, det var et godt gætter der. Så det er så rimelig satisfying. Jeg kan ramme dig med lidt mere af det. Hvad med det her? Yes. Nå, jeg tror lige, han skade til den meget på mig. Jeg er stadig godt lige ved op, som I kan se. Nå. Jeg tror, jeg vil stoppe videoen, når jeg får 1000 af de her T-coins. Der nu er. Ej, for alle løber bare ud af det. Jeg tager den bare kan se. City Center. Okay. Så. Jeg er stadig her. Er det en bug, eller er det bare noget, jeg lige har fundet ud af? Jeg stjal 2 kills der. Jeg skal smøre en skraldespand. Stop! Jeg hader ham der. Han kommer hele tiden på nerven. Jeg tror også, det var ham, der fangede mig før. Han er jo sindssyg. Ej, for satan. Stop, hvordan man kan have det. Det var meget sko til kommet. Det er lige mit kill. Ej! We get you. You don't make it easy. Han har sikkert bare iPad, ellers skulle jeg ikke gøre det der. Ikke fordi det er noget galt med at spille bare med det der. Jeg havde en at spille fra iPad, fordi bare spammer alle deres billeder. Nå, nu har jeg fået 1000. Hvis I gerne vil se mig spille mere af det her, så må jeg gerne kommentere det. Men altså, jeg tror det var alt for den her video. Vi ses!